Ja, han vil godt have penge. Det får han ikke. Har vi ikke et fuldt crew nu, så? Jo, vi kan ikke være flere. Så vi har fuldstændig fuld crew, og hvor skal vi placere dig? Skal vi placere dig hernede? Nu du fik vores clunky, hvis den går i øl, ikke? Og exit! Perfekt timet der. Fight the ship. Og de har heller en healing, fantastisk. Og nu har vi nok crew members til at faktisk kunne klare det hele, så lad bare beam over til mig her. Kom så, kom så. Yes, så beamer vi dem over til jer. Og hvad går I efter? Bare vores pilot room. Bastards. Nå, og se hvem der vinder først. Det er dem, de er gode til at slås, der er de nok. Det var lidt crap. Men de kommer med en skjold, det kan de ikke. Ah, okay, jeg har en walkman derinde, han burde klare sig, så det kan godt være, jeg skal skifte Rebecca ud her på et tidspunkt, når hun er ved at dø. Men slok du, eller vores walkman burde kunne klare sig selv. Ja. Haha. Pimmede de tilbage og døde. Sådan. Kom til mig. De skal også, du skal i hvert fald op, de healede op. Jeg ved ikke om du tog en lille smule skade, så de skal også lige blive healede, når vi er i gang også. Jeg tog det om min TNT-kaptajn. Yes, han har også level lort efterhånden. Evasion plus 7, next level, okay. Sådan der. Så er der fuldt liv igen. Til alle... nej, vi venter lige med at gøre noget, inden vi kommer ind i næste sektor. Pirate Rebel, Pirate Rebel. Det der, det er, så skal vi ind i Nebulas. Giv da ikke Nebulas, så vil vi hellere til Rebel Control Sector. Skal vi tage de sidste shield upgrades? Bare fordi vi kan. Ellers så mister vi alle vores crap. Tror jeg vi gør. Sådan der. Der kan vi få vores 4 bobler. Hvis det skulle blive nødvendigt. Og det tror jeg nok er en rimelig nødvendighed, specielt mod den sidste boss, fordi der er anden runde mod ham er rimelig syg. Wow, crap. Hermes missile! Hvad den gør? Det var lige det, vi kunne bruge, faktisk. Det koster bare rimelig meget power. Nu er det der med, at vi skulle have opgraderet vores våben. Det kom vi aldrig rigtig videre med. Og jeg tror, vi dropper det her over, så undersøger vi det, der er lidt længere ude. Ja, så nu kommer al vores power tilbage. Okay, I border mig. Rimelig dum træk. Var der bare én? Ej, okay, der var nogen inde i vores sensorrum også. Det burde vi ikke have det store problem med. Vi har valgt de forkerte skib at borte, små venner. Eller hvad? Ah, den vinder jeg også rimelig overbevisende. Nej, ikke der, ikke? Det er vores rock room, selv som jeg til. Sådan der. Mangler vi sådan set bare noget? Ah, vi skal lige tjekke. Ja, der var ingen stores, så lad os bare købe noget power. Så vi kan få liv i alle vores ting. Level up. Eller ikke level up. Heal up. Go dude, sådan der. Det er også lidt træls, når jeg både har fået bedre sensors og bedre medic bag. Jeg faktisk ikke får nogen af de der skide missioner, hvor jeg rent faktisk kunne bruge dem. Men der plejer at være mange af dem. Man plejer at åbenbart død. Fucking 4 shields, hvad sker der for det?
Det her kommer til at tage tid, men jeg tror, jeg ender med at vinde. Ja, men der kan jeg komme tilbage. Jeg har så ikke brug for sådan nogle shields lige her. Holdbeam, pipebeam. Så bare tage holdbeam. Så lad os... Det er nok, jeg ved ikke hvor langt de har fået den ned. Så missede de selvfølgelig. Ikke fedt at misse. What are you gonna hit? Mist igen. Og jeg har kun 24% tilbage chance, så jeg er rimelig heldig lige nu. Og så er Beat Bomb ramt noget. For fanden da! Det er så det fede ved det her teleporter, de misser fucking aldrig. Oh my god. Hvis det er lige noget liv der, det gjorde I. Jeg tror faktisk, at vi er lige nødt til at heal op igen. Tak! Der er stadigvæk en fucking skjold op. Og nu er der også en Witch Door, men det er ikke noget, vi ligesom fikser. Tak, de skide skjold. Tak, de skide skjold, oh my god! Og I er nogle af de bedste fighters ever. Sådan der. Kom tilbage, så I ikke ender med at dø et eller andet sted. Ligesom TNT har for vaner at gøre. Nu burde min holdbeam ligesom kunne gøre arbejdet færdigt. Jeg må hellere gøre det fra den anden side af. Så vi lige holder og sørger for, at shieldsene ikke kommer op igen. Så skal vi til at starte fra den forfra. Men det er, jeg synes, nogle af de sværeste kampe, det er mod de her skide droner. Og det burde bare være nogle af de nemmeste. Men nogle af dem har virkelig mange våben og meget liv og meget andet crap. Men succes! I hvert fald den her gang. Er der noget, der ikke har fuldt liv? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at flyve op ad lidt. Har vi en finger og noget finger og flere tre skjold igen. Reach bomb på deres bom. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle måske have taget deres pilot room i stedet for at fjerne deres skide evasion. De har en latterlig god evasion, de der. Miss, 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 miss. Er det ikke latterlig så meget, man misser? I think so. Klar, dammit. Hvorfor var det ikke lige den der missile-fing, som jeg gik ud af? Nej, nej. Og heldigvis er min cloaking op, så jeg kan da nå at cloak igen. Nå, han skyder nu. Whoops. Sådan. Cloaking down. Eller missile down. Kan mine beams ligesom gøre arbejdet færdigt. Pike beams kan ramme alt næsten. Og du skal også lige ind, og kan du ikke lige få noget liv, så kan vores gode ven Snotch, eller hvad fanden han hedder, fixe shields imens. Og vores pikes kan skære ting i små stykker. Multitasking, ui, det er også noget mænd kan en gang imellem. Sådan der. Bedre. Det handler simpelthen bare for os om at få deres skjold ned. Så skal vi nok klare resten. Ja, vi har 35% i weight. Det er sådan på et tidspunkt, så
det er lidt om sådan at putte flere point i i engines, fordi den der evade chance stiger ikke sådan eksponentielt. Gang 2, gang 2, 25. Altså, jo, det gør den faktisk, men det er chance. Jeg hedder chance. Jeg kan meget bedre lide, når ting bare er, som de er. Har jeg ikke nogen ting, jeg kan sælge egentlig? Har jeg ikke samlet alt muligt crap op? Jo, jeg har. Så lad os da lige flyve op til den der skide store. Kom af med nogle af vores ting. Og se, hvad de har på lager. Shoot, automated reloader. Det er faktisk godt. Den kan vi faktisk godt lide. Lad os lige heal op. Hermes missile kan vi egentlig også godt lide. Men hvilken vi kommer til at bruge den så meget. Måske i stedet for en firebomb. Det kunne faktisk godt tænkes. Vi gør det. Og så smider holdmisser eller holdbeam herud. Scrap recovery arm vil man godt sælge sådan til sidst, fordi så har man ligesom fået rigtig meget ud af det. Den der automatic reloader, det kan jeg så godt tænke mig. Skal jeg købe den? Det skal jeg vist. Ja. Det begynder at se godt ud. Men jeg tror, jeg kommer til at løbe tør for missiler på et tidspunkt, så dem kører vi lige nogle flere af. Så lige en til, så kan jeg have fyret begge to af på et tidspunkt. Flere stores, fedt. Lala, nej, jeg prøver, vi køber flere missiler, nu når vi er i gang. Skal vi komme om? Åh, flere Hermes. Hold laser mark 2. Ah, det er for dyr i drift. Flere missiles. Distress swinging. Jeg tror godt, vi kan nå hele vejen rundt her. Jeg ved ikke. I believe so. Oh damn. De har ikke særlig mange. Okay. Fuck. To defense drones fingers. Okay så. Jamen vi skal sådan set bare have nakket deres main base. Så burde de godt kunne klare det her stille og roligt. Jeg tror ikke de kan komme igennem vores skjold. Det kan de ikke. No chance in hell. Så lad os bare se om ikke vi lige kan ramme den. Sådan der. Og spin derop. Vi slås lidt der. Problemet er, at de der skide droner, de fikser det jo rimelig hurtigt. Nu må vi slås herinde, så vi ikke kan nakke dem også. Ah, fuck, de fikser det rum alt for hurtigt. Okay, ud igen. Reach. Ja. Det kan godt blive en rigtig bøvl, faktisk. Jeg tror ikke rigtigt, vi kan... Det er simpelthen for meget repair-ting. Nå, jeg bliver ved med at fyre af, der er brug. Ha! Men de har desværre for meget liv. Jeg bliver nødt til at få mine folk tilbage. Ja, jeg skal bruge min slugs. Vi har mistet større liv, når han er derinde. Ja. Ja, tror jeg faktisk næsten det lykkes. Så kan de lige gøre det af med ham, kan de ikke? Og så er der kun drone tilbage, og så har vi vundet. Whee! Sådan der! Det var slet ikke så bøvlet. Selvom det virkede meget bøvlet. Fucking droner ud over det hele. Det var et rimelig heftigt droneskib det der. Det må jeg give dem. Men jeg tror ikke rigtig noget skade. Til gengæld så brugte jeg rimelig mange missiler. Derfor er jeg, som sagde det, det er nok det vi kommer til at mangle. I sidste ende. Ja. De her Hermes missile, de vil godt over til os. Det klarer mine folk nok. De har ikke nogen healing. Wow, der er mange våben. Nå, så I mener, at de skal smadre min teleporters.
Vi lige de beamer tilbage igen, det tror jeg de gør. Gør de? Jo, de gør. Fantastisk. Vi kan ikke op og slås med dem, der rent faktisk kan finde ud af at slås. Og så skulle vi gerne dø. Whee! Sådan der. Hold da kæft, vi kører med glatten. Det er rart, når man har helt mange crew members og en crew teleporter. Det skal man sgu ikke kæmpe sig af. Det virker. Og så den der cloaking, den er heller ikke så ringe endda. Jeg var rimelig heldig med, at jeg lige havde råd til den. Hvad var det? Vil vi gerne have noget mere i... Eller hvad? Er der noget i nærheden? Så er vi... Der er en distress dernede. Hvad vil vi gerne have? Hvad vil vi gerne have? Jeg kan bare begynde at opgradere vores våben lidt. Jeg er egentlig ikke så meget for at få mere cloaking, fordi jeg vil bare bruge den til at... ligesom... Sørg for, at jeg ikke bliver ramt. Nu kan vi have begge to online samtidig, nemlig. Passport, distress. Lad os tage. Kan jeg flyve op? Ja, det kan jeg. Så der er rimelig mange muligheder her. Super fantastisk. Et civilian ship. Wow. Der er attack drones en masse. Og flot, vores folk er så ikke lige til stede der nu. Åh, hvordan gør vi det her? Jeg tror, jeg vil nakke deres dronerum som det første. Det var godt, den lige nåede at skyde. En drone er ude. Skal jeg bruge min breach bomb på noget? Nej, jeg tror jeg sparer den. Så er jeg. Burde ikke komme igen? Nej. Kom nu. Sæt nu den drone ud af på spil. Tak. Der er kun en skød drone tilbage. Og hvad gør mest skade? 3 skade, 3 skade. Der er stadig en ship tilbage. Okay, men vi kan da bruge jer. Min cooldown burde være god nok til, at jeg kan få jer tilbage. Så er I stadig i live. Så lad os lige sende jer over nok de der skide skjold. Så vi kan få vores beams i gang. Mens vores swap boost de healer op, sådan der. Ja. Kom tilbage, sådan der. Sådan skal det nemlig gøres, det er derfor, det er vigtigt at have level 2. Beam thingies. Fire away. Sådan der. Yes, sir. Rykker. Uden at bruge cloaking endda. Dø nu bare. Sådan der. I'll slice you up. Hvad er du? Du er også en walkman. Vi kan godt bruge flere, hvor det smidt Rebecca, så tager vi en walkman dude. Damn. Meget crew. Vi kan godt lide meget crew. Specielt Walkman crew, de er super imba. Skal vi have mere her i? Nu er det lidt power gør vi ikke noget. Det var den der distress beacon vi kom fra. Det er det største våben i spillet overhovedet. Men okay, de har rimelig mange våben. Men det burde ikke være noget problem det her. Jeg tror ikke, de rent faktisk har noget, der kan komme igennem som sådan, ud over den der bunde, ting, hvad det så ender. Jeg skal selvfølgelig bare ikke lige ramme en shield. Boom. Wow, okay, du ramte mine engines. Det var det. Det gik stærkt. Det var nemt.
Stop burning me! That was easy. Men det der ikke har... Nå, det er dig. Okay, nå ja. Der sprang en bombe i dit rum, så det er klart nok, du ikke har det så godt. Aisha, hun har også kommet lidt til skade. Er der flere? Nej, ja, hun har 50 liv alle sammen. Fantastisk. Vi skal også heal op nu, når vi er i gang. Hvor langt skal vi op for at kunne bruge flere våben? Vi skal have to til, så kan vi bruge vores reach også. Er der noget spændende i nærheden? Ikke rigtigt. Lad os bare fyre en af mere der. Nu har bomb sammen med de andre. De to skal vi bruge først, og så hvis vi fjerner en der, så kan vi have fire shields bubbles også. Ja. Lad os se, om der er noget spændende hernede. Ikke rigtigt. Ja. Hvad skal vi gå efter, Simsi? Skal vi ikke gå efter at tage deres pilotrum den her gang? Så kan vores våben ligesom gøre arbejde færdigt for os. Wow, der kommer faktisk noget igennem. Dammit. Ind og fix. Okay. I kommer tilbage. Du har ikke mis! Jeg har fucking... Nå, det var dem, der missede. Godt så. Synes nok. Så er det så vores... Beams tur. Nej, vi tager fra den anden side, for der er fucking mange brummer der. Go, skjolde. Oh, fuck. Der er noget, der kommer igennem en gang imellem. Skyd beam. Tak. Tak. Tog også i tid. Burst laser mark 3. Det er et meget dårligt våben, faktisk. Selvom den virker rimelig syg, men det er den ikke. Nej, nu kan vi ikke engang lige gå ind og se på den. Jeg tror, den skyder 5 skud eller sådan noget. Men den koster 4 energi at have kørende. Så den er ikke særlig god, selvom den virker enormt god. Men jeg tog alt for meget skade. Der er både asteroids og 2 fucking droner. Dammit. Lionheart. Paradox. Hvem er vores... Det er Paradox, og det er vores fighters. Jeg tog... Hvad laver... Nå, du skulle fikse det. Okay, det er derfor. Jeg lige regner ud, hvor fanden han kom fra. Sådan der. Yes, sir. Off we go. Alt for meget skade. Jeg kunne have klukket Sjølstid. Det gemte jeg ikke. Tak for det. Nå ja, og den her burst, skal vi se, den skyder 5 skud, den tager 19 sekunder om at charge op, og den koster 4 power. Så den er ikke særlig god i den store, sådan den store sammenhæng. Uncharged Nebula, Civilian Sector. Jeg tror, vi prøver at tage en Civilian Sector. Fuck de der Uncharged Nebulas. Også fordi, når du flyver rundt i Nebulas, så bevæger Webbles sig ikke med halv hastighed, ligesom de gør, når du flyver ind i Nebulas her. Så derfor kan jeg bedre lide det, og der var så absolut ingenting. Fantastisk. Der er flere Iron Storms. De har ingen healing bag på den. Og det er det der, jeg kan se, når du har slugs ombord på dit skib, så kan du se dem rundt derovre. Og der er rimelig mange, faktisk. Og hvad har vi? Jeg har 3 shield bubbles, det er egentlig... Jo, det er faktisk nødvendigt, så det er ikke en drone, jo, vi har. Så lad os lige gøre sådan her. Ej, de har fucking boarding drone thingy.
Det kan min rock dudes ikke rigtig klare. Til gengæld kan de ikke heal op. Reach. Ja, vi skal til at tilbage. Så er vi ikke klar endnu. Vi er misidige. Og jeg har ikke nogen. Skal jeg bare stikke af? Tager jeg for meget skade af det her pis? Det tror jeg, jeg gør. Jeg tror bare, jeg vælger at run for it. De der virkelig der, det er bare træls. Vi smidte dig. Sådan der. God damn it. Fire everywhere. Ja, nu larmte de lige igennem det rum, hvor der ikke var luft i. Så tabte de lige liv igen. Fantastisk. Men en Mantis! Endnu en lille fighter. Ah, der er ild inde i vores fucking cloaking room også. Ja, det er der. Meget ild, faktisk. Nu bliver de også bedre til at fikse ting, det er altid noget. Kom så, I to. Og den der. Go, ja. Og Mantis, de er rigtig dårlige til at fikse ting, men de gør der noget. Og op og få lidt liv igen. Og det er ikke det. Lad os lige få den sidste shield bubble også. Power, mere power. Nej, så kan vi ikke mere online. Sådan der. Så er vi vist op og køre igen, tror jeg. Ja, lad os da bare flyve ind i den æble også. Se om der ikke er noget spændende derinde. Vi kan se det hele. Nice. Okay, masser af stores. Hvad er det? Iron Storm. Okay. Skal vi ikke flyve den vej rundt? Og så måske lige tage ned forbi de der stores dernede, tror jeg. Eller kan vi nå det? Fuck det. Ellers så tror jeg faktisk, vi har hvad vi skal bruge til at klare finalebossen også. Okay, mere random crap. Han kan vi godt klare. Ja, han har ingen healing. Men han har solgt en titel, så jeg kan ikke beam over. Og så skal vi ikke bruge jer, så skal vi bruge jer. Skyde random steder. Vi skal bare igennem det der skjold først, før vi overhovedet kan fyre noget som helst afsted. Og jeg har 4 skjold, så det burde ikke være noget problem. Vi kan ikke komme igennem. Problemet med, at jeg smed min slugs ud, nu er det, at nu kan jeg ikke se, hvor mange der rent faktisk er ombord på skibet. Det er sådan lidt træls, men det må jeg løbe med. Lad os bare fylde ejer der. Men de har så rimelig vilde døre. Jeg tror, de har opgraderet deres døre til fuld. Jeg tror nok, de ser ud, når man har blast doors eller sådan et eller andet. Hallo, er der kun én til ombord? Det ser sådan ud. Rimelig sygt skib, men kun 2 crew members. Puh, 63 scrap. Det her er de sidste sektorer, der får man eddermame meget scrap. Hvis bare man kan holde sig selv i live så længe. Og det hele er fuld powered. Nice. Kom ned på plads.
Alle folk på deres poster! Og ja, de går langsomt frem, fordi jeg er inde i Nebula. Nice. Jeg har ikke lyst til bare at nakke dem. 4 skjolde. Nothing useful. Nå, så det var ikke noget alligevel. Så skulle jeg bare have angrebet dem. Jeg vil virkelig gerne ned til en af de der storms i hvert fald. For lige at sælge nogle ting også. Også for at sælge min... faktisk den der scrap recovery arm har jeg ikke rigtig... Wow, hvor... Ja, okay. Jeg tror, det er det forkerte skib, vi har valgt at bruge det, små venner. Det skal være helt ærlig. Og mine folk er ret gode til at slås. Det må man give dem. Jeg healede også lidt op, så han kan komme på plads igen, sådan der. Jeg tog herop. Jeg tog random steder på skibet. Healing, healing. Ellers er metoden, hvis man ikke har et særligt stort crew, så er det simpelthen bare, hvis man for eksempel kun har 2 eller 3 crew, når du så bliver boardet her, så bare luk dig ind, hvis du så havde det dørsystem, hvilket jeg ikke har, men hvis du har et dørsystem, så åbne alle døre, bortset ind til medic room, og så bare stille dine folk derinde, og så kommer de til dig, og så kan du ligesom få lov til at slås der. Ja, lad os tage distress, og så kan jeg, ja, så rundt hernede, ikke jo, så kan jeg lige tjekke alle stores. Okay, det gør vi. That we do. Yes. FGL jammer, og nu er det nemlig, jeg ikke kan bruge den. Ev, ev. Men der er jo ikke så meget at gøre. Skal jeg på cover mig lige efter det? Jeg tror ikke, den FGL jammer, den bliver solgt til særlig meget. Jeg tror faktisk, den Scrap Recovery Arm, den giver mere. Er det ikke planen? Så lige ned forbi her, og så lige tjekke det hele. Det tror jeg. Selvom det godt nok er store, så er en masse. Activate your weapons. Wow! Okay. Og I har også en medic rate. Damn! Jeg skulle vist bare have taget den bribe, tror jeg. Hold da kæft. Det er meget crap. Lige vent til de fyrer deres missil af. Hvordan gør vi det? Hold på samme tid, så håb. Hele det rammer. Selvfølgelig missede du. Du ramte det mindste. Helst ikke på deres healing bag op. Sådan der. Men jeg skal passe på. Jeg skal virkelig passe på min missile supply. Den må helst ikke løbe ud. Cloaking er også klar. Oh crap. Det kunne godt blive et problem det der. Nej. Ah okay, der er flere. Ah, de har fået den lorte, lorte ting op igen. Sådan, at de ikke heals op. I skal lige bevæge lidt rundt, gutter, for I har ikke så meget liv. Nej, I skal være en. Det er jer to, der ikke har så meget liv. Hold op med at følge efter de to. Og slås med dem, ja. Nej, lad være! Do not do that.
Hvor er den dude? Hvor er den dude? Nej, det er fuck, de skal ikke have lov til at stikke af. Fire missiles. Ja, det er fint. Det er godt. Det kan vi godt leve med. Oh crap. Kan jeg egentlig få alle mine folk tilbage i en? Det kan man. Nå, nice. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg var lige bange for, at de fløj væk. Eller jeg var kommet til at ødelægge skibet, fordi de var sat på autofire. Damn! Så havde jeg eddermame slået mig selv meget, meget hårdt. Fandme dumt. Fandme dumt, du. Men heldigvis så gik det alligevel. Go, sådan der. Så vi heal op også. Det er med lidt i liv, vi mistede. Shibi. Nå ja, vi skal lige vente noget. Nu kommer der en masse stores. Hvad er der i det store nummer? Dørsystem? Ja. Kun 55. Hullbeam. Ja, jeg har faktisk godt lide min udrustning lige nu. Scrap recovery arm har vi ikke brug for mere. Der kan vi også godt sælge. Jeg bruger for så mange missiler som overhovedet muligt, så det er sådan set, der er de her stores faktisk rigtig gode, fordi der er så mange af dem, så kan vi lige gafle en helvedes masse missiler. Ah, det var en sol. Jeg tænkte ikke lige, hvad det var. Ja, det var det rigtige sted at gå ind, fjolser. De har desværre en medic bay, som vi lige skal have lukket ned. Tog vores klukke rent ud, og så fire away på deres medic bay her. Og så nej, ikke der faktisk. Der. Tav er virkelig det slagsmål der. Nej, ikke lige med over. Fantastisk. Så skal vi holde op med at skyde nu. Også dig. Fanden af. Nu må jeg bruge så mange missiler på det fjolstjen til. Cloaking er klar. Ah, come on! Ikke fair. Dø nu, ham den sidste. Sådan der, tak for det. Dismiss dig. Vi kan ikke bruge 20 minutter til noget som helst. 20 minutter bare en run. Til store. Ah, jeg tror den er ude at ramme. Gjorde den ikke. Åh, oh, børslæser. Flere Hermes! Nu har jeg allerede en Hermes. Det er selvfølgelig... Ja. Lad os lige... Nej, den nåede faktisk ikke ramme. Jeg ved ikke om... nej, en breach er bedre. Synes jeg. Ja, det synes jeg. Den to... de gør begge to tre skade. Men den har godt nok... lidt længere... Så tager vi lidt længere tid om at charge op, gør den ikke? 14, 17, jo, men den koster altså også kun 2 power. Hvad havde vi herinde ellers? Burst Laser 1, den er faktisk ret god. Lad os lige heal op. Vi køber den igen, siger der. Vi køber dørsystem? Nej, det er fuldstændig lige meget. Vi skal ikke bruge noget dørsystem til noget som helst. Så lad os bare jump videre, og så købe flere missiler. Aldrig får for mange missiler. Der var endnu en Hermes. Skal jeg købe en tredje Hermes? Jeg har næsten nok penge til at gøre det. Men det er også lige hvad koster fucking meget. Og hvad har jeg? Jeg har 6. 3. 6 i det hele, og jeg kan kun få 2 til. Så jeg har to Hermes lige nu, kørende på samme tid. To.
3, 3. Så jeg kan faktisk have to Hermits og den der Breach thingy. Har vi råd til det? Tror jeg vi har. Har vi 52 tilbage. Hvad kostede den? Den kostede 50. Fuck det, vi gør det. Eller vent lidt. Købte jeg nu alle missiler? Ja, det gjorde jeg. Fantastisk. Åh, oh, det passer så godt, jo. Det er jo fantastisk. Accept. Ship. Equipment. Så... på dig. Ej, pikebeam er faktisk længere, så den tager vi. Sådan der. Something, something, dig. Sådan. Nu er vi også rimelig skræmmende. Det med, at vi bruger helt mange missiler, men vi har lige tømt den her, hele den her sektor for missiler. Så jeg tror faktisk, vi er i rimelig god form. Space pirate. Nej, vi tager bare viben. Vi gider, der skal ikke gå et eller andet fuldstændig galt nu, fordi vi skal lige vise, hvem vi er. Mantis Homeworld. Nå, jeg troede faktisk, vi skulle direkte til bossen nu. Det skulle vi ikke. Damn, har vi en hel sektor foran os endnu? Så skal vi sådan sige, det største problem er at spare på vores missiles. Nå, jamen, så er vi da i endnu bedre form, end jeg egentlig gik og regnede med. Når vi har en hel sektor, vi lige kan udforske endnu. Ah, det er helt... ja. Og de har... what the fuck? Ingen healing! Det er fantastisk. Så lad os bare beam derovre. Go, go, Mantis! Go, Rock Dude! Slow ass Rock Dude! Nej, de har ingen healing. Og jeg har heller ingen healing. Vi gør sådan der. Warcock 100, okay, han har 100% liv, jeg skal have min folk tilbage. Stop det. Du skal derned. De to skal derind. Cloaking er ved at være klar. Min Mantis skal sådan set bare over og nakke ham der. Kun en tilbage. Det var så lidt dumt, jeg tog en power fra, så tog det længere tid. Jeg holder øje med, når de skal lide nogen. Godt det. Ah, come on! Dodge, kun 60. Nå, det er fordi min engines ikke virker. Det er så fedt. Go die. Kill him. Motherfucker! Okay, I rammer alt lige nu. Der kom. Jesus Christ. Oh my god. Fuck. It's keep. Lige tager halvdelen af mit liv. Alt er... fuck. Så hurtigt kan det gå galt. I noget fix vores luft. Ja, I vil dø begge to. Vi har en Mantis derovre. Fix vores fucking air. Tak. Godt så. God damn it. Hvor utroligt. Så hurtigt kan det gå galt. Fra super fantastisk til de er over det hele, og der er huller i det hele. I går igennem fire skjolde og et stort missilvåben, og oh my god. Åh, det er den. Han var der med, okay.
kunne godt komme ned og hjælpe med at fikse. Nej, det kan han vist godt fint selv klare. Du kan også lige gå ind og få noget liv med en god ZK. Mantis, begge to. Nej, nej, heller ikke liv nok. Ah, hvordan kan det gå så galt så hurtigt? Nu kunne jeg godt bruge en stor igen til at få noget liv. Hvis jeg ruller ind sådan et skib til, så har jeg sgu et problem. Er det fordi jeg ikke havde min shields op, eller hvad? Nej, det synes jeg da ikke. Nu har vi ligesom max reaktor op også. Jeg synes, at jeg ligesom jeg havde rimelig styr på det, men der tog jeg åbenbart vej. Og det er jo lidt andet af det. My bad. Mistede jeg et crew member også? Gjorde jeg da? Hvad fanden mistede jeg? En af mine rock dudes. Nej. Jeg må have mistet en af mine rock dudes. Jeg ved ikke hvor, men nå, fuck det, videre. Jeg er ikke fuld crew mere, så jeg har mistet en eller anden til et eller andet. My god, så mange missile rebels, de vil altså ikke slås med dem der. En stor missil. Mantis også. Og miss i det mindste. Jeg kan bruge min klub, når han fyrer den store af. Åh, han missede. Oh, nice. Der var den store. Jump away! Det gider vi simpelthen ikke, det der. Det er simpelthen forbævlet. Jeg kunne godt bruge en ekstra mantis. Nej. Nej, det gider ikke. Enten så springer han ud og slår dig ihjel, eller også så joiner han din crew. Men chancen for ham, jeg tror det er sådan 50-50 eller sådan et eller andet. Jeg gør nok ikke meget for det nu. Jeg faktisk har et rimelig godt crew, hvis nu jeg mister min pilot eller en af de rigtig, rigtig seje her. Som har rigtig mange levels, så det synes jeg ikke ligesom er værd. Bare for chancen for at få en ekstra mantis. Men jeg kunne virkelig godt bruge et sted at heal. Åh nej, det bliver jeg selvfølgelig healet til sidst, så hvad er det heller ikke. Lidt mere. Plastisk. Står i. Fremad af marsch. Faktisk godt. Jeg kunne sælge den der også. Jeg glemte det der. Distress. Who is in distress? A damsel? A damsel? En dame? Way, contract survivors. Dobler de virkelig op? Nu er min våben 30% hurtigere nu. Damn. Jeg ved det ikke. Jeg håber det. Ellers så er det rimelig omsonst. Oh, de der mantis-skibe, men det er ren lasers. Så lad os bare lige nakke de her to først. Og så gå over og tage deres skib efter. Jeg ved ikke om de kan komme igennem, det tror jeg ikke. Der er nok mange laser. Men når de misser det hele, så går det nok alt sammen. Ah, de har også de har healing også. Jeg ved ikke om det er værd at fyre missiler af på dem. Det tror jeg faktisk ikke det er. Jeg tror bare jeg venter. Jeg tror ikke, det er det værd. Ja, nu nakker jeg lige min fuck det. Nå, jeg har da Mantis heroppe også. Du har ikke noget hjælp. Du er bare videre til Storm, nu vi slås videre der. Når der absolut skal være. Ja, vi har... Wow, de gør meget skade meget hurtigt. Damn. Go Mantis, dude! Sådan der. Go die. Heal dobbelt. Sådan. Lad os se, hvad havde... Flere dårlige system, no control.
Det er missiler, og fik mit ski, tak. Og selv dig. Sådan. De havde ikke noget spændende, vel? Gider ikke det system. Har du købt ekstra crewmember? Nej, meget. Not enough power. Har det ikke det? Det tror jeg. 44 missiles, det burde være nok. Jeg gider faktisk ikke udforske mere, fordi jeg tror ikke, jeg kan få sådan nogle bedre ting. Jeg skal selvfølgelig altid opgradere min... nej, det gider jeg ikke. Min engines. Men energien er heller ikke rigtig til det. Min cloak. Vi sparer lidt mere scrap. 45% dodge chance, det er da ikke så ringe der. Det er der start. Jeg tror faktisk måske det kunne lykkes det her med lidt held. Og hvis ikke der gør noget fuldstændig galt. Og så mange repair stations som du overhovedet kan komme i nærheden af, skal du tage, inden du kommer imod den der Rebel flagship noget. Fordi du får sådan lidt alle steder. Okay. Så flyver han deroppe efter. Så vi nå op til den der, det tror jeg faktisk godt vi kan. Så fange ham, så har vi to ud af de tre repair stations. Ligesom har været, there's no time, vi gider ikke. Videre, står over repair station, det passer da rigtig godt faktisk. Har vi noget spændende her? Heavy laser 1. Power system under control. Nej, ikke rigtigt. Flere missiles! Og nu flyver han så derned. Kan vi ikke bare vente på ham? Oh. Sådan der. Kom til mig! Come to me, my friend. Yes. Åh, han er klog, det er rigtigt. Men det har jeg også der. Og det vigtigste, det her skide Rebel flagship noget, det er at tage den her over ud først, for det er der missilerne er. Det er det eneste, der kan trænge igennem min skjold. Sådan rigtigt. Og nu klukker vi lige, og så håber på, at de ikke rammer så meget. Og skal vi ikke bare fyre på deres shields? Nå ja, så ikke lige nu, selvfølgelig. Har jeg ikke? Nå, det er fordi den er okay. Jeg troede lige, jeg kun havde tre shields boblet op. Skade, sådan. Nej, jeg må godt lide dig. Hvad er deres iron weapons? Jeg kan godt lige forestille mig tød. Hvorfor? Hvorfor helvede går du ikke op og healer op? Det er fordi jeg ikke har fucking slået min healing til i fandme flot til en latterlig spade. Det er ligesom at nakke så meget crew som overhovedet muligt. Fordi crew bliver ikke respawnet til de andre faser. Så tag den første fase her, når de ikke rigtig kan røre dig. Så er den stille og rolig. Og så nakke så mange af dem som du overhovedet kan. I de her skide rum. Det gør de andre faser noget lettere. Så han burde godt kunne klare sig selv, ikke? Og han kan godt slås.
Så skal vi bare de to andre tilbage. Når en gang vores ting er klar. Vi dropper hele jer to op. Vi behøver sådan set ikke have vores klogen, så vi kan lige så godt have lidt mere dodge chance. Og for sjov. Så vi tager det sidste våben ud over siden sammen med det sidste crew member, som ligesom mander de her våben. Det er så svagheden ved det der skib, det er, at de ikke kan komme rundt til de her våben ting. Ja, han bliver bare sat på der ved basen, og så ser han ikke et andet menneske, før de kommer ind til en Star Station eller noget igen. Det må være det mest triste job i verden, at sidde der ved et våben. Men sådan må det nu engang være. Når man laver et super indbærskib, som det måske nok lykkes for os at nakke. Kom tilbage til mig, sådan. Ja, hvad har vi? Der er faktisk rimelig mange kugle tilbage nu. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Om vi simpelthen fyrer det hele af derind, og så beamer ind. Nej, for de har stadig den her middelbæge. Jeg prøver lige at regne den mest effektive måde at gøre det på. Ja, jeg synes, det er lidt bøvlet. Men der kommer selvfølgelig ikke mere kugle ind overhovedet i de der. Så det kunne godt være, at det sådan set bare var smart nok. Og jeg fyrer det hele, og jeg tror faktisk, vi har til det. Ja, det gør i hvert fald meget skade, lad os sige det på den måde. Ja, okay, nu brugte jeg faktisk så meget. Fase 1 er complete. Åh, ja. Problemet er så, i her anden fase, der kommer mine missiler ikke rigtig igennem. Grunden de der fucking droner. Det må vi se, hvordan vi kan fikse. Og det kunne have været smart nok at ligesom gøre det af med deres crew, men let's see, om vi ikke kan finde på et eller andet. Og altid det der rum først. Nå ja, jeg vil lige gå op og tage dig ham der. Nu kommer der på droner og angmas. Og I må godt lige komme hjem. Og du må godt lige komme op hjem med at hjælpe, når jeg nakker ham. Lad være med at komme igennem. Fuck. Shields op. Tak. Okay, de har kun én defense drone. Så hvis vi skyder det hele på samme tid, så burde der en af dem komme igennem. Han skal holde sig selv i live, for han er den bedste shieldstyr, vi har. Ja, missiler bliver sgu fucking ned. Fortsæt med at ramme deres dronerum. Du vil lige begynde at nakke den der, inden vi får den. Ej, lad nu være med at gå igennem disse små fucking Christ. Og vores oxygen er også nede. Will not lose this. Hit something. Tak. Jeg tror, at deres droner er rimelig meget nede i hvert fald. Det kunne faktisk være helt vildt rart at smadre den der. Og du kunne godt lide dem herude. Du kan godt lige gå op og shield op. Jeg er så færdig med at gå igennem! Jesus Christ! Jeg har shields op! Folk dør, yes, og den, hvis den der missil, den misser. Fuck! Why you miss?
Hit, sådan der. Tak for det. Jeg tog beam derovre. Jeg tror, det er den der problem, for den skyder samtidig med de her droner. Så kan det, tror jeg godt, de kan forestille mig at komme igennem. Åh, lord. Det der, det gjorde jeg ikke lige. Miss. Fuck! Okay, jeg tror det går. Jeg tror det går. Men det der, det var dumt. Jeg mistede lige mine to dudes. Åh, scheisse. Halv liv tilbage. Jeg tror det går. Jeg håber det går. Og det var fandme dumt. Jeg troede lige, han havde lidt mere liv, end han egentlig havde. Men jeg har en masse ting, så det burde gå. Vi lige fik vores cloaking, som jeg overhovedet ikke brugte, det burde da. Det var rimelig dumt, jeg gjorde det faktisk. Jeg vil lige fikse det her breach her noget. Jeg har faktisk ingen idé om, hvad man kan købe til det her rum. Jeg har aldrig haft noget dernede. Men det finder jeg nok ud af. Og lidt af, du står på shields. Og du er den eneste fighter, vi ligesom har tilbage. Og TNT op og få noget liv igen. Cloaking, ja. Sådan. Jeg tror, det går. Hvad? Nå, lige nu, ja, okay, lige nu har vi 0 i rate. Jeg vil have mere cloaking. Bare fordi vi kan. Sådan. Se vores raid chance egentlig er på. Mm, 45, okay. Så vi burde have 100% i raid. Kom så, kryds fingre, mine damer og herrer, så nu. Sidste chance. Så tæt på. Åh, nu har de der skodskjolde. Fuck lort. Og jeg kan ikke engang beam igennem, kan jeg? Nej, jeg kan ikke. Det er de godt beam over til mig. Missed me! Holder den ikke lige igennem det? Jo, den gør fantastisk. Go cloaking! Jeg vil meget gerne lige igennem de der skide grønne. Åh, der er mange grønne skide. Hvorfor har jeg så meget... Nå, det er fordi jeg unpowered det hele her. Godt så. Jeg har så mange shields. Eller så mange missiler. Heldigvis gør de kun én skade. Damn! Det var lige det, du ikke skulle ramme, jo. Super shield stadigvæk. What the fuck? Har jeg ikke mere... Nå, det er derfor. Så. Ah, crap. Nu kunne jeg godt have brugt min token. Så skal vi ikke lige lave en breach bomb der først. Inden vi fyrer de her af. Og den mistede selvfølgelig. Fint, fyr det hele af. Tak. Kræftet mig ikke være så fucking svært. Fuck deres fucking dodge chance.
I will not lose this. Kill that fucking thing, you stupid ass. Har min goddamn cloaking. Hvad fanden? Får de power shields tilbage igen? Oh my god. Det vidste jeg fandme ikke. Nå. Lad os se, vi er allerede nede på 13 missiles her. Sådan. Det kan godt være, jeg har mistet ved uvæg, hvad det var. Men fuck det. Yes, sir. TNT, Olland og ZK. Og Aisha overlevede. Nice. Danmark er victorious. For første gang, tror jeg faktisk, jeg har gennemført det. I hvert fald, når jeg har optaget det. Og new high score også. Whee! Victory normal. Sådan der. Der kom faktisk en... Den er ghosted. Most combat kills. Sådan. Yes! I win for første gang. I hvert fald her på YouTube. Så vi ses en anden god gang til mere FTL. Det plejer at være om onsdagen, jeg prøver på, for det er nu uploadet til. Bye bye!